At reducere handler om at omskrive matematiske udtryk med både bogstaver og tal, og ofte vil de så blive enten simplere eller kortere af at blive reduceret. Vi ser på nogle eksempler. Her har vi det, som vi i matematikken kalder for et udtryk. Et udtryk det består af bogstaver og tal og nogle regnetegn, her minus og plus. Og i det her tilfælde er der faktisk også nogle skjulte regnetegn, og det er jo vigtigt at kende dem. Der står 4x, og det er faktisk underforstået, at det er 4 gange x. Jeg plejer at spare gangetegnet væk, så det betyder altså 4 gange x. Og på samme måde 2x, det betyder 2 gange x. Og så er der også et skjult fortegn her foran 4-tallet. Det plejer vi også at underforstå, at det er plus 4, når der ikke står noget. Hvis det er minus 4, så er det selvfølgelig vigtigt at skrive minus foran. Nu vil vi prøve at reducere det her udtryk. Det vil sige, at vi vil omskrive det, sådan at det bliver enten simplere eller kortere. Og her kan vi i hvert fald samle leddene med x. Vi ser, at der er 4x her, og der er 2x her, så i alt er der altså 6x. Og så kan vi se, hvor mange af de rene tal, der er. Minus 3 og plus 5, det giver i alt plus 2. Og så kan vi ikke gøre det kortere, så kan vi ikke reducere mere. Fordi vi ved jo ikke, hvad x er, så vi kan ikke begynde at blande x'erne sammen med de rene tal. Så her har vi altså udtrykket reduceret mest muligt. Lad os prøve at reducere det her udtryk også. Der står faktisk 6 gange x igen et af de der skjulte regnetegn. Et tal foran en parentes, så er der underforstået et gangetegn imellem. Så 6 gange parentesen. Lad os prøve at regne det ud. Når man skal gange ind i parentesen, det er det vi kalder det, så skal vi gange 6 ind på begge led i parentesen. Så først ganger vi 6 ind på x, det giver 6x. Og så ganger vi 6 ind på næste led, det er 2. 6 gange 2, det er 12. Og så kan vi ikke reducere mere. Igen, ligesom før, vi ved jo ikke, hvad x er, så derfor kan vi ikke blande x og tallene sammen. Det næste eksempel er et udtryk, hvor der optræder to bogstaver, både a og x. Inden vi går i gang med at reducere, så lad os lige få set, hvor de skjulte tegn er. Der står minus 3 lige op ad en parentes, og det betyder minus 3 gange parentesen, og på samme måde 2 gange parentesen x plus 5. Og så er der faktisk også et usynligt fortegn plus herinde, det er plus 4 inde i parentesen. Ja, så lad os gå i gang med at reducere. Og vi starter med at gange ind i parentesen, fordi vi vil faktisk gerne af med parenteserne. Det er et led i reduktionen. Så vi skal gange minus 3 ind på først plus 4. Minus 3 gange plus 4, det er minus 12. Vi husker, at minus gange plus, det giver minus. Og minus 3 gange minus a, det giver plus 3 gange a, fordi minus gange minus giver plus, og 3 gange a, ja, det er jo 3a. Så har vi ganget ind i den første parentes. Så går vi til den næste. Der skal vi gange 2 ind på først x. 2 gange x, det er 2x. Der står jo plus, så det er plus 2x. Og 2 gange 5, det er 10. Så er vi af med parenteserne. Så kan vi begynde at samle lidt sammen. Hvor mange a har vi? Ja, der er kun 3a, så jeg skriver bare 3a. Læg mærke til, at jeg ikke skriver plusset også. Det er underforstået. Så kan jeg jo se, hvor mange x'er er der. Jamen, der er der 2xa, så plus 2x. Og så ser vi på tallene. Der er minus 12 her og plus 10 her. Det giver alt i alt minus 2. Og så kan vi ikke reducere mere, fordi vi kan jo ikke blande a'erne sammen med x'erne.
eller sammen med tallene. Lad os slutte af med at reducere et brøkudtryk. Ligesom før, lad os lige se, hvor de skjulte tegn er. Altså 6x, det er jo 6 gange x. Og så kan vi se, at 15 minus 6x, det står som tæller i brøken. Det vil sige, det er hele det her udtryk, hele tælleren her, der skal divideres med 3. Så der er faktisk en skjult parentes. Ja, så kan vi gå i gang med at reducere. Så vi skal altså dividere hele parentesen med 3. Og ligesom når vi skal gange ind i en parentes, så når man skal dividere ind i en parentes, så skal man dividere ind på hvert led. Så vi skal dividere op i 15, og vi skal dividere op i minus 6x. 15 divideret med 3, det er 5. Og minus 6x divideret med 3, det er minus 2x. Hvis man er lidt i tvivl om det sidste, så kan man jo lige prøve efter. Hvis jeg nu ganger minus 2x med 3, ja, så får jeg jo minus 6x, så den er god nok. Og så kan vi ikke komme videre.